Uge 21 byder på en spændende klimaweekend i Aarhus med mange aktiviteter. Og lige nu er forberedelserne i fuld gang på Domen, Pier 2 på Aarhus Havn, hvor klimafolket fremstiller plakater og bannere. Vi skal høre mere til aktiviteterne, men først en lille præsentation. Jeg er frivillig i den organisation, der hedder Mellemfolkelig Samvirke. Og det er os, der holder til hernede i Domen i caféen, hvor vi er frivillige, der driver caféen. Så derfor fik vi lov til at låne Domen i dag. Og Mellemfolkelig Samvirke fokuserer meget på ulighed, men altså også på klimaspørgsmålet. Ja, jeg er frivillig i det, der hedder Den Grønne Studenterbevægelse. Og det er os, der har været med til at arrangere rigtig mange af de ting, der sker i klimaweekenden. Og vi er ligesom et sted at gå hen, hvis du er ung og synes, at klimaet er rigtig vigtigt. Og nu til klimaweekenden. Hvad sker der om torsdagen, hvor det hele starter? Om torsdagen der starter noget, vi kalder Klimavagten, som er en gruppe frivillige klimaentusiaster, der sidder og holder vagt op foran rådhuset, hvor de simpelthen sidder og egentlig bare sidder og hygger og sidder og snakker med dem, der går forbi, om hvorfor det er vigtigt at tænke på klimaet, når man stemmer. Så det er også for mine politikerne og borgerne om, at de kryds, vi skal sætte nu her i maj og i begyndelsen af juni, det skal sættes for klimaet. Om fredagen er der en stor international klimastrække fra klokken 9 til 12, hvor skoleelever og andre kan strække for klimaet for at vise, at hvis vi ikke har nogen fremtid, hvorfor går vi så i skole eller på arbejde? 25. maj, der er der så Folkets Klimamarch, som er et landsdækkende arrangement, hvor folk de møder op, fra alle aldersgrupper møder op og fortæller og støtter op om, at klimaet er rigtig vigtigt for folk i Danmark. Det foregår både i København og Aarhus og rigtig mange andre byer i hele landet. Og vi har en række krav om, at politikerne skal sætte klimaet øverst på den politiske dagsorden og nå målene for Paris-aftalen. Det, der virkelig batter noget, det er, at vi får politikerne til at forstå, at klimakrisen er det vigtigste emne, og det er i de næste 80-100 år, der bliver det altså klimaet, der kommer til at tage skraldet for de ting, vi har gjort de sidste 100 år. Så det handler om, at vi skal have systemforandringer. Vi skal se nogle alvorlige samfundsforandringer. Jeg tror, det bliver sjovt. Jeg håber, at der kommer rigtig mange mennesker, og der kommer en fed stemning. Det er der altid til de der store begivenheder, hvor der er i hvert fald nogle gange flere tusind mennesker, der kæmper om fælles sag. Man får ligesom sådan et boost på en eller anden måde. Altså, man bliver skideglad. Jeg har set, at der er så mange mennesker, der går op i det. For der er flere og flere mennesker, der går op i det nu, og det er jo så fedt at se.